Goddag igen, og velkommen til min kanal her. Jeg er blevet opfordret til at lave en lille video om volt og ampere og watt. Så nu vil jeg lave en lille simpel forklaring. Hvad skal man sige? Okay, og en lille små udregninger, så man kan se, hvad pokker det går ud på. Man kan se volt. Det her, det er batteri. 40 volt, 6 ampere. Elektronerne, der står inde i sådan en batteri, de står i kø herude ved polerne for at komme rundt. Det er volt. De står bare der og venter på at komme til at arbejde for dig. Man kan så sige, at når der ikke er hul igennem kanalerne der, altså ledningerne hen til en eller anden forbruger, så er der ingen ampere, så watt er lige med 0. Du kan godt have volt, men ingen ampere, altså watt lige med 0. Det er volt gange ampere lige med watt. Godt nok. Så for at måle og vil sige, hvad der sker her, så sætter vi voltmeteret her på. Det er millivolt, den står lige der. Det skal man ikke tage så tungt, fordi det retter sig ind i øjeblik. Terminalerne P plus, P minus. Det er direkte ind i enderne på de batterier, der sidder henne i. Nu skal jeg se, for det er lidt svært at holde sine telefoner samtidig med. Der, ind og måle. Så lige ramme de her terminaler her. Godt nok. Der står 41,4 volt. Nu har jeg så lavet sådan en bypass der, som jeg kom til at måle på det her. Det er bare en dummy. Der er ingen batteri i den her. Det er bare en forlænget ledning. På motorserven. Der. En med dig. Nu kan serven køre. Den er elektrisk. På P plus, man kan også måle på P minus. P som ja, plus på batteriet. Godt nok. Vi har 40 volt, det er vi enige om. Så sætter vi den over på ampere. Det her, det er tangampermeter, så det kan man bare hakke direkte på ledningen. Der. Nu skal jeg lige se, om jeg kan styre det her med en hånd. Det er lidt svært. Nu starter jeg serven. Og vi skal lige have nulstille. Det er der. ampere i ubelastet tilstand. Den skriver vi så på blokken her. Vi havde 41 volt gange, hvad var det, 6,4 ampere, 6,4 ampere lige med, i watt bliver det 41 gange 6,4 lige med 262 watt. 2,4. Der er den ubelastet. Den trækker kun sit eget mekanik. Det er svært at tage det mest energi, for det er faktisk ret hårdt at trække rundt. Nu kunne det være sjovt at se, hvad sådan en bandit her faktisk yder. Og det her igen, mega besværligt med en hånd det her. Der ligger lige en klods 3 her. Og så fik jeg rykket ledningen ud her. Der. Og der er en par meter på. Kan vi komme til at se noget? Lidt besværligt. Må ikke det kan lade sig gøre. Sådan. Så er vi klar. Nu måler vi ampere. Så kan jeg rykke en ledning af. Det gør jeg nok. Det her, det bliver noget roderi med de her løse ledninger. ID. Så skal de selvfølgelig. Sådan. Ledningerne er på plads. Kan vi gøre det her lidt smartere? Sådan der. Uden at rykke de ledninger her. Det er altså svært at komme til at måle med. Men hånd her. Okay.
Der var kun mål på én ledning engang. Sådan der. Så vi kan køre. Godt nok. Sådan. Resultatet siger 30 ampere. Nu lader vi den lige ligge der. Ej, alle mit papir, det blæser væk i dag. Sådan der. Sådan. Vi har stadigvæk 41 volt gange 30 ampere lige med. Kan vi se noget? Ja, det går vist. 41 volt gange med 30 ampere. Det er 1230 watt. 41 volt gange 30 ampere lige med 1230. Man kan sige, volterne, det er elektronerne, der står og venter på at gerne lurer sus der tur. Når endelig de suser er stadig derude i ledningen, så kan man måle dem her i ampere. Ampere, det er strømtrækket. De to gange med hinanden lige med watt. Watt er indikation for et, hvad kan man sige, et stykke arbejde, der bliver udført. Hvis man omsætter det her til arbejde i hestekræfter, for at måle, hvordan hestekræfter motoren yder i hestekræfter, så er det dividerer det tal her med 736. Hold op, hvor det blæser. Det er for meget, det her. 7, 3, 6. Fordi der går 736 watt til 1 hestekraft. Sådan. Så det dividerer der. Ej, det blæser for meget, det her. Dividerer der med 7, 3, 6, lige med. Så motoren, den yder 1,67 hestekraft. Men det er ikke helt korrekt, fordi der er jo noget tab i internt tab. Så i den virkelige verden er der nok, jeg vil anslå 1,5 hestekraft. Fordi der er lidt tab. Der bliver noget varme og nogle ting. 1,5 hestekraft, vil jeg tro, den har sådan en sav i virkeligheden. Ja. Det var lige nu sådan en hurtig udregning her. Sådan der. Okay. Flår vi de ledninger ned. Hestekræfter. Nu har jeg lavet nogle målinger, fordi det her er for besværligt med en hånd. En elcykel, der bruger det samme batteri. Den er ikke tiltænkt hertil, men nu blev det bare sådan. Der er soft på batteriet. Stadigvæk 41 volt. Lamperne her, der siger, der er fuldt juice på. Godt. Motoren er på 250. Det virker. 250 watt, det er 1/3 hestekraft i runde tal. Igen, fordi der går 736 watt til en hestekraft. 736 dividerer med 250 watt. Det er sådan cirka 0,3 H til watt. Det er cirka. Jeg gider ikke bruge omregnen, så det er ikke nødvendigt. Men det er cirka der. Tæt nok på. Godt. Lommeregner. Tanker på det. Så skal vi lige gå en tur. Skal du ud og kigge på mine solceller? Ja, fantastisk vejr lige nu.
Åh ja, jeg har faktisk været en flyvemaskine. Eget design, egen svejsning, egen alting. Min idé. Nå, videre. Jeg skal lige måle lidt. Nu står min solceller her lige griner mig. Tangamperometer. Ja, hakker den på en ledning, så ser vi den ene panel her, den giver. Lige nu står den og leverer, hvad står det der? Ej, det svinger lidt. Omkring 5 ampere plus minus lidt, fordi alt efter noget sky for solen og så videre. Og den anden laver en anelse mindre, men cirka det samme. Så må vi gå ind og se, hvor kablet er flettet sammen, inden det går ind i huset der, så vil vi se. Det hænger skam lige her. Der. Der er ikke ret meget på. Det kommer der, og det kører 6, 7, 8 ampere. Jeg ved ikke, 10 ampere nu. Uha, 11 ampere. Der sker noget der. Nu går vi lige ind i mørket her. Ind og kigge på batterierne. Der står 29 volt på instrumentet. Det her det er den samme ledning, der kommer ud fra. Godt. Vi kan lige slå over her. 8, 9 ampere står der. Den der og den der. Vi skal gerne vise det samme. Se det. De tal der, de følges nogen og ned. Det skulle de gerne gøre. Ja. Så fordi, nu sætter vi lige den her over, hvor der måler på volt. DC i ovnstrøm. Der er jo, det her det er batterispændingen. Men den her type solcellelader, de trækker spændingen ned til batterispændingen, selvom solcellerne en kød leverer tæt på 40 volt. Ja. Der står 30 volt. Lidt over 30, 31 volt. Det er det, der kommer ind fra solcellerne. Godt. Så siger vi så siger 29 volt lige ud. Vi har, det svinger lige omkring 9 ampere. Sådan, så tager vi 29 volt gange 9 ampere. Det er 261 watt, som vi bruger lige nu. Eller retter, det er det, jeg får ind fra solen af. Jeg kunne få lidt mere, men batteriet er næsten fuldt ladet op, så det jeg får ikke ret meget mere ind, fordi ladestrømmen den falder, fordi batterien er næsten fuld. Sådan. Det var en meget kort, meget simpel forklaring på det. Det måler bare de lamper her, de bruger. Det er LED'er. Nej, det kan vi ikke. Et forbrug på 12. Det er på 12 volt side, for den laver 24 volt op til 12 volt. Der har vi 12 volt gange 3. Her er det lige ved 36 watt af den forbrug til lys. Yeah.
var sådan set det. Så hvis der er nogen andre spørgsmål eller noget, så sig endelig til, så skal jeg se, om jeg kan svare på det. Tak for i dag. Hej hej.